Bjergsgaard og FMR's Rødhætte. De rød i tiden 57,24. Det betyder, at det leverer ind på en foreløbig 4. plads. Og der kan starte til start nummer 72, Sissel Forlager. Bonusson med på banen skal være start nummer 73. Kitte Hansen, start nummer 74, Mads Søndergaard. I slusen er det start nummer 75, Linnea Larsdotter, der holder klar. Og på opvarmning er det start nummer 76, Cecilie Børgesen. Næste rytter på banen er start nummer 73, Kitte Hansen og Carola. På banen skal vi start nummer 74, Mads Søndergaard, og start nummer 75, Linnea Larsdotter fra Sverige. I slusen er det start nummer 76, Cecilie Børgesen, der holder klar, og på opvarmningen start nummer 77, Signe Mølgaard. Sissel Forlager og Bonusson sluttede med en 0 fejl i tid 61,14.